Jeg hedder Bettina Wade, og til daglig arbejder jeg som vegetativ træner, talentudvikler eller coach. I vegetativ træning der fjerner vi de indre forstyrrelser, som altid ligger gemt i vores organisme, hvad enten vi er almindelige mennesker eller proatleter. Det sker via en form for åndedrætstræning. Når vi taler om forstyrrelser, så kan det ofte være forstyrrelser skabt af nogle gamle skader. Det kan være forstyrrelser skabt af vores tanker og følelser, hvor vi ikke synes, at vi har været gode nok, eller måske har du lidt af en eller anden form for præstationsangst, og det sætter sig altid i kroppen som en forstyrrelse. Så vi går altså ind og arbejder med at få de her ting forløst, og det er formålet med den her vegetativ træning, det er at få forløst de her forstyrrelser, så du kan komme ud og præstere endnu mere, eller måske bare holde endnu længere i din sport. Første session går med at lære dig at trække vejret på den måde, vi mener, det skal trækkes på. Og så lærer vi dig nogle bevægelser, som er grundelementerne i de her vegetative træningssessioner. Allerede den første dag, så vil du opleve, at du får lidt mere energi, og din krop åbner sig lidt mere op, og når du går hjem, så vil du også opleve, at du sover bedre, og næste dag, så vil du også føle dig langt bedre restitueret og klar, og mere energi allerede efter en dag. Så det begynder allerede at virke på første træning, og på den måde, så kan vi generelt begynde at arbejde med, at kroppen skal rejustere og optimere sig selv, frigive fra alle de her forstyrrelser, som vi altid har liggende. Så hvis du har lyst til at blive endnu bedre i din sport, og lyst til måske bare at forlænge din karriere, så er vegetativ træning absolut noget, jeg synes, du skal komme og prøve. Der er ingen tvivl om, at vi kan løfte atleter allerede inden for 2 til 3 uger med vegetativ træning. Så jeg glæder mig rigtig meget til at høre fra dig, og er du interesseret, så kan du naturligvis læse meget mere inde på min side. Men kom og prøv en gang og oplev allerede en energi, og oplev, at du får mere fleksibilitet, og din motorik bliver bedre. Og ja, jeg lover dig, der er masser af gode fordele ved vegetativ træning. Vi ses!
Og så er du egentlig klar til at fortsætte en masse forskellige træningssessioner med mig. Målet for den første træningssession, altså den første vegetative træningssession, det er at åbne op stille og roligt for din krop, at vende dig til bevægelsen. Så den første gang, der handler det mere om, at du ligesom får en fornemmelse af, hvad er egentlig vegetativ træning, hvordan skal du arbejde med dit åndedræt, og hvilke bevægelser skal du til at lære at kunne. Men allerede efter den første træningssession, så vil du opleve, at du får lidt mere energi. Du vil opleve, at du om natten sover lidt dybere og lidt tungere. Og når du vågner næste dag, så lover jeg dig, at du har meget mere energi, og du føler dig mere frisk og mere frigjort. Og det er lige præcis det handler om med vegetativ træning. Det er, at vi forløser alle de ting, som din krop eller din organisme har læret. De forstyrrelser vil altid være gemt. Og så tænker du, hvad er forstyrrelser egentlig? Forstyrrelser, det kan være for eksempel skader, som du har arbejdet eller kæmpet med tidligere. Det kan også være en form for præstationsangst, hvis du nu har lidt af det. Det kan være alle mulige tanker om, at du ikke har været god nok, eller du ikke kunne præstere. Men det kan også være, hvis du har haft en træner, som stod og råbte og skrædede af dig, og du bare synes, det hele det var virkelig ikke særlig godt. Så det kan være alle mulige ting, som vi egentlig alle sammen går og gemmer på, og som egentlig ligger som en slags forstyrrelse, og dermed begrænser vores krop i at kan yde og toppræstere. Så det er altså det, vi i vegetativ træning gør. Vi forløser de her forstyrrelser, vi hæver din organismes niveau, sådan så du kan komme op og præstere endnu mere. Så første træning, der handler det ligesom om at komme og lære teknikken og finde ud af, hvad er en grundstilling, når vi snakker om det, og få kroppen stille og roligt i gang med at begynde at helbrede sig selv eller optimere sig selv. Så jeg glæder mig. Har du lyst til, og er du klar til at skabe næste skridt for din sportskarriere? Vil du udvikle dig, eller vil du bare sikre, at du kan holde nogle flere år endnu? Jamen så synes jeg helt sikkert, at du skal komme og prøve. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til at træne dig. Rigtig god dag.